Nope. Jeg mister shiny armbåndet. Nej. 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 Armbånd, please. Det er heller ikke. Okay. Mere community dag. Oh, nej, det skal jeg ikke. Den er 16:33. Nej. Den er 100%. Okay, jeg skal lige finde sted at optage. Hej med jer, og velkommen til Jinx Community Day. Vi kan endelig fange Jinx i det vilde. Og vi får alle sammen Jinx tilgængelige nu som shiny, der ellers hidtil kun rigtig har været adgang til i raids og i meget, meget lange chicken race æg, tror jeg. Til tider nogle andre æg. Og det er super Dubai. Det er mega, mega fedt. De er over det hele. Det kunne være super fedt, hvis jeg lige kunne starte med en shiny. Men jeg regner ikke rigtig med det. så heldig ved jeg ikke, om jeg kan tillade mig at være. Men jeg kigger der efter dem. Det tror jeg har tøjet på den der her, ikke? Det har jeg nok. Men en anden ting, jeg skal have gjort, som også er super duper hype i dag, det er, at vi skal have sat en masse æg over. Så jeg tager min normale inkubator på 5'eren. Jeg har en masse 12 km æg, jeg skal have sat over, som kun skal gå 2 km lige nu. Fordi at der er æg, der klikker 4 gange hurtigere. Plus det er en super inkubator, jeg smider på. Så og hvor det går det hurtigt det her. Det bliver godt. Så skal jeg have spidt noget starpiece på meget snart. Sådan så jeg kan få en masse starpiece, en masse stardust for alle de her mange æg, som jeg får sat over her. Jeg har en advarsel, kan jeg se, med 5 km æg, der fortæller mig, hvornår jeg er okay tæt på. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Men ud over det, så har jeg også en helt masse Pokémon. 880 Pokémon. Jeg skal transfer, for der er også større chance for at få XL Candy for at transfer i dag. Så hvis nu jeg tager Stunfisk, der har jeg 52 Stunfisk, jeg har markeret til transfer. Så hvis jeg markerer dem alle sammen. Transfer, er du sikker på, at du vil transfer 52? Jeps. 25 XL Candy, okay, så det er tæt på at være 50-50. Det er selvfølgelig bare lige en heldig chance her, ikke? Men nu har jeg altså over 800 Pokémon. Bum. Marker alt. Er du sikker på, at du vil transfer 37 Legendary Mythicals? Jeps. Det skulle lige tænke en gang. Bang. Så er der godt nok ryddet op, og jeg er helt nede på 2800 Pokémon. Så jeg kan fange, hvad er det? Over 1500 Pokémon har jeg plads til lige nu. Mega, mega nice. Og så skal jeg rydde mere op i dag. Så skal der bare fanges Jinx derudaf. Og jeg har lige lavet en masse fang 3 Jinx opgaver, kan jeg se. Så er nogle bolde og noget pineapple. Det er super duper hype. Vi må se, om ikke jeg kan finde mig en shiny. Du har ikke lige det der. Der var det. Jeg fandt det. En shiny. Det tog mig super duper. Og jeg nåede ikke at komme så langt. Så en guld Jinx, hvis jeg så kan finde at ramme den. Bum. Og den første shiny. Før statistikken på de 10 minutter. Så må ikke vi kan holde den godt. Godt vi lige. Vi ser, om den er noget værd. Om den er særlig god. Så et styks guld Jinx. Med ikke så gode stats. Men vi skal heldigvis have, håber jeg, over 40 mere. Så let's go. Dog ikke 2 i streg. Så er jeg ligesom i gang. Det var så 2 shinies på vores 10 minutters statistik. Så det ser godt ud med opgaven at få fat i 40-50 plus i løbet af dagen. Selvfølgelig var det den shinks, jeg fangede lige efter shinien, der var god. Så den her må godt være god. For lige at stoppe med at trolle mig fuldstændig. Hvad er det for nogle skøde shinies, jeg var fat i? Skal på det her. Den jeg fik lige efter shinien. Tada! Den var god. Hvorfor kunne det ikke være det, der var shiny? I altså. Er det 5 minutters statistik i dag måske? det var nummer 3 shiny. Og der er gået 14 minutter. Når jeg så rammer den her, vel at mærke. Så det er lidt vildt i dag. Det er også for solskinsvejr og muligt. Det er november måned. Hvem har regnet, at vi skulle rende rundt i dejlig solskinsvejr? Nå, 3 shinies. Den her må også... Nu mangler vi en god shiny. Vi fik ikke selv. Nice. Mange er en god shiny.
Det var noget bedre end de andre, men stadig ikke. Stadig ikke helt oppe. Det er tæt på, at det er 5 minutter statistik. Vi er på 24 minutter, og det er heldig nummer 4 shiny. Så jeg tror ikke, jeg skal sige noget. nummer 5. Og den er 25. Så ja. Sindssyg startstatistik i dag. Hold da helt op. Og lyset er bag mig, så I kan ikke se mig. Men I skal selvfølgelig også se spillet derovre. Skal vi fortsætte med at have bedre, Jinx? Det vil være dejligt. Please. Det er for dårligt, Jinx. Hvad er det for dårligt? Hvad skal jeg bruge det til? Da-da! Efter en lille pause, så ikke helt vores 5 minutters statistik. Så fik jeg mig lige en gang i mere. Hov, har jeg brugt armbåndet? Den siger, at jeg ikke kan bruge item her. Uh-oh. Det gjorde jeg ikke, vel? Så den hopper ud og løber nu. Jeg mistede shiny. Nej! Jeg mistede shiny på armbåndet. Nej! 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 Armbånd, please! Står den her, den er shiny? Det gjorde der ikke nogen sted, vel? Nej, det gjorde der ikke, men jeg kan huske, at se på en vej. Nej! Ran away! Armbånd, please! Nej! Okay, vi er ikke på 6 shinies alligevel. Ej! Okay, armbånd, jeg tror ikke, du skal være med i dag. Jeg tror, du skal svinge pokestops i dag. Ikke fange flere shinks i dag. Nej. Nej, fordi du fanger dem nemlig ikke. Ja. Nå. Okay, jamen lige meget så. Så skal der klikkes noget æg. Det går jeg lidt længere frem. Du skal være med alle sammen. Der skal klikkes 12 æg. Og jeg tror, var det 10 eller sådan noget æg, jeg har gang i. Det er alligevel rigtig, rigtig mange. Det ville være fedt med en sandal. Vi har stadig ikke klikket en sandal. Men det her, det er ganske fint at få noget XL til noget Stray. Så der er rigtig, rigtig mange af de her gode Pokémon i 12 æg, som jeg skal bruge en helt masse XL til. Så der er næsten ikke nogen kedelige / dårlige æg. Eller dårlige Pokémon i æggen. Dino, nice. Fordi at alle sammen skal jeg bruge en masse XL til. Du kan se, jeg har kun 66 på den her. Jeg skal bruge meget, meget mere. Så det er noget værre noget. Kan jeg ramme en armbånd? Please. Armbånd, sådan. Super. Så den dækker fang. Det kan godt slå at fange lidt imens, selvom den mistede mig shiny lige før. Okay. Og en Lavita. Den er spændt på faktisk, hvor meget XL jeg har på efterhånden. 130. Fordi jeg har lige transferet. Det så jeg selvfølgelig ikke. Jo, vi transferede de 800. Der var faktisk en del Lavitars imellem. Så jeg tror ikke, jeg havde 100 XL før. Det har jeg altså nu. Du har jo 130. Damn. En Wallaby. Den er mega god til PvP. 100 XL er på. Den har jeg også både klikket og byttet nogle stykker af. Kom nogle flere æg. Der er mange flere. Og jeg skal også lægge mærke til det starterste for det tomme. Jeg har lige sat startpis på her for lidt siden. Og de her 12 km æg, det giver meget, meget starterst. Jeg vil sætte den op. 4.800 starters, det var alligevel en chat. Men jeg tror, jeg kan få mere faktisk fra et æg. Jeg kunne forestille mig, at det var lidt i den lave ende. I Wallaby mere. Jeg siger, den starterst. Ja. 6.800. Jeg tænkte godt, det var meget. Meget mere mulighed for at få højere starterst. Et Wallaby mere. Nice. Mere XL. En Scraggy Oni. Bonus. 110. Lidt over halvvejs. Nej, det er ikke. Lidt under halvvejs. Til at kunne lave en Scrafty. Godt deroppe af. Nu begynder jeg at være træt i armen. Et Wallaby mere. Det er selvfølgelig derfor, jeg har så meget XL til den. Det er fordi, jeg lige har klikket 3-4 stykker, og den tæller XL'et med det samme. Er det så den sidste, den her? Det kunne godt være. Det kunne godt være den sidste. Ja, det tror jeg, det var. Jeg mener, at en af Absol var den sidste, der lå inde i min dæks derinde. 100 Absol XL også. Ja, Absol lå her som den sidste, så der fangede Jinx. Så altså, det var alle 12 ægge. Det var en masse XL candy. Stadig ikke nogen Sandine. Fik jeg ind til. Og vi står et ret godt sted. Så vi skal have lavet et lille billede, som vi gør her. Så står den der. Er I klar til et billede? Ja. Det er som jeg kan fange jer alle sammen. Skal jeg lige gå lidt længere væk, kan jeg se. Jeg skal lidt længere væk, så jeg kan se alle sammen. Nej, Jinx, du skal ikke også gå længere væk, Jinx. Så går jeg bare den her vej i stedet for. Jeg tror næsten, man kan se alle sammen. Er I klar? Ja. Okay, så er det 3, 2, 1. Shiny! Nice. Sådan, jeg kan bare se. Der har vi en lille Jinx nede i hjørnet. Sammen med jer. Det ser nice ud.
Super, så ser vi, kan fange den også. I modsætning til, til den anden, der løb væk. Men nu fik vi selvfølgelig en mellemtid. Jeg plækker lige en. Så shinks. Da-da. Det må vi hellere fange. 145. Bum. Great. Ja. 1. 2. 3. Nice. Så fik vi den også. Hvornår kommer videoen? Jeg vil tro, den kommer på onsdag. Det er i hvert fald min plan. Er den her blevet lidt smule bedre? Det var utroligt, det shinies der bare skal være i den alt sammen. Det er bare lige hurtigt shiny check til video. Kom så, Christian, jeg mener, det var par 30, var det ikke? Jeg fik det sidste angreb, kan jeg se. Ja, den shiny. Ja, den shiny. Nej, det var det. Næste Christian, jeg får se. Vi er faktisk ved at tage en Christian mere. Vi har fået ekstra raid pass i dag. Så de skulle lige bruges på et par Christian. Jeg lavede det sidste slag. Ikke igen. Hør dig. Og se, er det der shiny? Den heller ikke. Okay, mere community dag. Nej, det skal jeg ikke. Den er 16:33. Nej! Den er 100%. Okay, jeg skal lige finde et sted at optage. Hvordan der? Nu har jeg fundet en bæk, så vi kan lave nogle gode kast på den her kusselle her. Og det måske faktisk være, at skulle tage alle boldene seriøst. Ikke fordi en 100% kusselle er sådan helt nødvendig at skulle bruge til noget, men det er da meget sjovt. Så har jeg da fået en 100% til den her community dag. Jeg kan kaste ikke sådan det. Så meget har jeg ikke øvet mig endnu. Hold da, det var godt nok også temmelig ligeglad. Men altså igen, de første par bolde, der er ikke super stor chance for at fange på alligevel. Men jeg tror, nu hvor det er en 100, må vi nok hellere tage den lidt seriøst. Så vi må gerne angive. Nu står du med den, Kyselia. Kom så. Afsted med dig. Ja tak. Excellent. Vi skal ikke bruge meget tid på dig. Nej, vi kan også spille også community dag, så jeg sidder. Critter Hook Catch. Okay, no mind. Det var lige at sige, vi skal ikke bruge så meget tid på den. Det behøver du så heller ikke, når vi laver Critter Hook Catch. Hold op. 4 XL Candy. Grass Nuts. Og 100%. Yes. Må se. Det er temmelig nice. 100% Legacy Grass Nut. Sådan. Giv videoen like. Vi ses på nogle shinies. Der var en shiny mere. Og nu er der gået en lille smule over 2 timer. Og jeg tror umiddelbart, at jeg er færdig med at filme, mens vi er ude. Sådan så jeg bare kan give den fuld smadret. Fordi vi har masser af shinies. Vi har brugt vores raid pass på nogle Roselias. Vi har klikket nogle æg. Vi har transfert nogle Pokémon. Det er umiddelbart planen i dag. Så please, god stats. Jeg kunne troligt med det seneste. Men jeg skal selvfølgelig fange mange, mange flere endnu. Og jeg går lige ind en gang. Og viser jer noget status. Vi kan også lige lave en sidste chance for at lave 2 streg. På video i hvert fald. Det var det ikke. Så går jeg herind, og så skriver jeg shiny. Bum. 3, 6, 9, 12. Og det kunne have været 13, men det var det altså ikke. 12 shinies på lidt over 2 timer, så min statistik fortæller mig faktisk, at jeg måske ikke når 40 i dag. Men nu er vi færdige med optag. Som så ses vi efter community dag. Festen overstået, og vi skal have udviklet nogle jinx. Vi skal have udviklet en shiny jinx. Jeg fik en 84 max attack, som jeg tænker, at vi laver nogle shiny Pokédex entries med. Det synes jeg altid er sjovt, når vi kan gøre det til community dag. Så jinx op til Luxio, tror jeg den hedder. Den er rigtig, rigtig nice. Den ser også lidt sur ud. Luxio lige præcis. Og så kører vi den helt op til en shiny Lux Ray. Og desværre kan vi ikke rigtig bruge den til raids. Det er ikke sådan super vigtigt. Jeg har kørt den shiny op med max attack. Men det er mest en samler object perfectionist betænk. At jeg synes det er super duper hype. Det er udelukkende en PvP Pokémon. Den er heller ikke helt fantastisk til. Men Lux Ray i Pokédexen. Hvad? Nej. Har jeg fanget Luxray? Jeg synes, jeg havde... What? Har jeg fanget Luxray? Har jeg fået Luxray for en opgave på et eller andet tidspunkt? Nå, okay. Det var ikke en Pokédex entry alligevel. Men den har fået Psychic Fangs, som er specialangrebet. Og så har vi da kørt en shiny op. Så har vi også fået en Ultra League rang 3, som er super duper optimal til Ultra League. Så har vi fået en PvP rang 10, som er super duper optimal til PvP, og den tænker jeg, den udvikler vi lige
og så viser jeg, hvor den lander, når jeg power den lidt op. Jeg har også en Ultra League, som der var rank 35, tror jeg, der ramte endnu bedre, 2500. Men det er ikke det, der er super duper vigtigt, hvis du kan få lidt ekstra liv på en Pokémon til PvP. Så var en Luxio, og så lige fyret op til en Luxray. Den er ret skrøbelig til Great League, og sikkert en af årsagerne til, at den ikke er sådan super højt rated. Men stød Pokémon er altid interessant i Great League, hvis du kan undgå Stunfisk og måske lande den på en Azumarill. Det kunne være rigtig, rigtig nice. Så en Luxray her, der ligger og passer rimelig godt her omkring de 14.94. Ellers så over i nogle billeder. Jeg starter med, at jeg har gået lige knap 26 km/t. Wow, det går hurtigt. Jeg har gået lige knap 26 km. Da dagen er overstået, er jeg gået lidt over 40, så 14 km. Og de sidste kilometer i det her rigtig, rigtig sindssygt mørke vejr, blev det til meget, meget, meget til sidst. Jeg har lavet lidt over 300.000 XP. Så har jeg fanget et godt stykke over 1.000 Pokémon, men jeg har ikke nået 1.000 Shinx, for de kan se, at jeg startede med 35, og her der er 1.022. Der var simpelthen alt for mange alle mulige andre Pokémon. Ekans for eksempel. Og apropos Ekans, det skal vi så noget sjovt med lige om lidt. Men vi har fået en masse candy, og vi har fået lidt Stardust, fordi jeg havde en stort set ikke noget candy, I kan se her, og jeg havde nok candy til at udvikle, men ikke særlig meget XL. Og det har vi givet den rimelig godt gas med, og vi har fået lidt over 202 Stardust. Det er egentlig ret lækkert. Og så apropos det med Excel og sådan noget, jeg skal have noget mere. Jeg har fået lidt mere, jeg er allerede nu ud og sidder og transfer. Jeg skal til at bytte lidt, skal til at transfer lidt mere. Candy har jeg rigtig meget af. Og så skal vi selvfølgelig snakke om nogle shinies. Så prøv lige at se her. Shiny og H0. Bum. Det er de shinies, vi har fået i dag. Jeg har fået 43 shinies i dag. Og der var lige en Ekans, der ikke lige fangede pointen, tror jeg, med hvad for en dag det var i dag. Det er jo det er ikke Ekans community i dag, men hold op, der var mange Ekans, der snakkede om. Det er faktisk den, der forhindrede mig, at jeg ikke har fået 1000 chicks fanget i dag. Fordi det var da helt crazy, så meget tid jeg brugte på det. Men ikke rigtig nogen sådan super gode chinks. Jeg skal jo sidde og bytte nu her og lave nogle lucky trades. Hvis jeg får en rigtig, rigtig god en, så må jeg jo gå ind og klippe det ind til jer. For at se, om jeg får en fantastisk en efter nogle af de her byttehandler. Det håber jeg lidt. Ellers så måske jeg bare skriver det på skærmen eller andet sted, hvis jeg fik en rigtig, rigtig god en. Jeg har nogle her, der godt kunne være værd at køre op, men hvorfor? Du skal ikke bruge den til raids alligevel. Jo, det lykkedes at få nogle gode, mens vi byttede. Jeg fik en 98% lucky inden for den normale tid, så jeg kunne udvikle det med det samme og få Psychic Fangs til Luxray. Og så efter klokken 19, det vil sige, at jeg kunne ikke udvikle det med det samme, så fik jeg en 100% jinx. Mega nice. Men den har jeg så ikke udviklet. Men heldigvis, næste måned, december, 18. og 19. december, der har vi Community Weekend. Og så kan vi udvikle alle de her Pokémon, vi har fanget i løbet af året, og stadig få deres specialangreb. Men flere detaljer om det, når vi kommer tættere på december, og tættere på december Community Weekend. Men 100% Shinx, 100% Cresselia, 200% til Community i dag. Det er mega hammerende hype. Men ellers, hvis I synes, at det var super duper fedt med noget Shinx Community i dag, og noget shiny, og nogle dex entries, som jeg måske ikke var der alligevel, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Ellers så vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis du har lyst til at komme en tur ind forbi min livestream, twitch.tv/Jesper. Vi spiller en hel masse Pokémon Brilliant Diamond for tiden. Det er super duper hype, at Nintendo har været så venlig at hjælpe mig med det spil. Så det kunne være super hype at have forbi der. Ellers så ville det være rigtig fedt, hvis I overvejede, om I ville blive medlem på kanalen. Hjælper med at gøre GoJesper til mit primære arbejde og leve af at være Pokémon YouTuber. Det kunne i hvert fald være rigtig, rigtig fedt. Og med gælder, hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.